Ej, hvor fint. Så er vi lige i gamle kanotårn. Du har lygte, ikke? Du har lygte. Aner det, du. Ja, det er til sådan et gælder på det gamle ammunitionsmagasin. Så kan du huske, at der er fire kanoner på. Altså rigtig store, ikke? Jo. Jeg kan se det. Nå? Så jeg kunne hænge den her på. Så. Ej, passer nok ikke. Nej. Men han har taget sin far, der er meget forskelligt. Ja? Sjovt, det er sådan lidt. Og så er der. Der er nok der. Vi skal gå ind. Ej, der er lige så meget vand. Ja, meget vand, ja. Det er tårer, der er lige fra. Åh, det er kanon tårer. Om der, det er kun midten. Der meget vand er der heller ikke, Peter. Det er nogle ordentlige kanoner, der har været. Ja, helt bestemt. Det er fedt. Det er rigtig fedt endda. Der er god rum nu, hva'? Ja, det er. Det var det op, det andet hus, det ligger. Hvorfor noget andet? Det andet hus, der. Ja, det kan godt være. Men det kan godt være, der er murer til mellem de forskellige ting. Hvorfor noget? Jeg siger, det kan godt være, der er murer til. Ja. Sådan siger, de har delt op. Jeg tror, de hedder fælles. Der har de også en gang haft. Ja, det er et eller andet. Jeg tror til, at den er kun kanonen skulle hejses ned. Ja, det skulle serviciseres, ja. Ja, det er jo desværre ikke så stort. Nej, det er jeg kunne det så. Det er utroligt. Tænk at bo sådan en fæstningsværk, hva'? Det er sindssygt. Du får brugt det som en indkomst, holder. Ja, ja. Man bare ved at vide, man bor i sådan en gammel fæstning, ikke? Men tror du ikke, at vi har set det hele? Jo, jo. Tilbage. Der er nok ikke mere, vel? Ja, ja, men det er den. De er på alle fordrene. Og det var, når man hejste kanonen ud, ja. Så den skulle serviciseres. Jamen nej, det var ikke der med, jeg kan huske fra Garda Højforholdet, at de skulle fra tid til anden ordnes. Ja. Ja, det er. Også med det? Ja. Ja. Nej, jeg kunne se, det er bare. Ja. Der har været en løbe gang, tror jeg. Ja, ja. Men vi behøver ikke at tage elevatoren ned. Vi kan bare gå ned. Det kan også være lidt ude for at spille noget undervejs. Ja. Hvad? Ja, er det en hul? Er det en hul, ja, ikke? Ja, det er indtil den næste. Ja. Det er klart, skyldsgangen har jo været fem år det hele. Ja, er nyere dato. Ja, det er.
Der er noget salg. Har vi en tank lige?